Aïe! Come back here! Come back here! Come back out! Come back! Hey! Oh! Oh shit! Shit, det så sindssygt ud! What the fuck? Oh shit! Vi kan prøve. Ja! Ja! Yes! Awesome. Altså, hvis han kommer, ikke? Så drømmer du mig lige, okay? Han kommer nu. Han er locket. Ah! Vi ses! Vi ses! Jeg troede, jeg trykkede af, men det gjorde jeg ikke. Hey, jeg kan se dit. Nej! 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 Hey, overlevede den. Åh, hvor cool. Der er helikopter der. Sygt. Okay, jeg er oppe på taget. Jeg kommer lige ned til dig. Ah, shit. Ja, okay. Åh, det var tæt på. Træerne redder ham. Åh, jeg fik ham. Jeg fik ham. Der er noget, der lokker. Uh-oh. Jeg er ude. Nej! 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 Ja, vi fik pengene. Ikke fucking våben, dude. Det er ikke fair. Nej, jeg bruger heller ikke våben. Kniv er også våben, dude. Okay. Nej, det er en hammer! Det er et værktøj! Det er et værktøj, dude. Fuck ja! Yeah. Okay, så lad os slås. Så må jeg bruge et våben, og du må ikke. Oh! What the fuck? Fuck dig! Fuck dig, man! Fuck! Fuck, Rick! Åh, det er Rick. Jeg er fucking kælden tilbage igen. Okay, så kom. Jeg bliver skudt, okay? Nej. Åh, wow! Hvis jeg bliver smadret af hænder nu, så bliver jeg fucking sur. Fucking fuck! Fuck! Så kom, så kom! Oh, fuck! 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 Nej, nej! Bitch, lige i hovedet! Jeg har skaffet alle pengene, som jeg brugte til at spørge en bil. Wow! Jeg har fået 10 efter mig. Jeg har fået 10 efter nu, Jannik. Nå, har du det? Skal jeg lige få dem af dig? Ja, okay. Så challenge mig til en duel, så kan vi gøre det. Okay, duel. Det er ikke særlig meget duel, det der. Du fik bare sit ild til mig. Nej, nu er jeg politi efter mig. Rick. What up? Bitch. Altså, bro. Fuck. Oh, nej. Whoops, hvad var det? Fuck. Jeg bliver bare rigget nu. Jeg har bare fucking politi efter mig lige nu. Nej, jeg er fucking død. Det er sindssygt. Nej. Virkelig. Nej. Fuck. Nej. Kom så, motherfucker! Min politibil ligger på vejen. Fuck. Har du en flaske? Det er bare en flaske, du kan ikke sige, det er et våben. Den rækker mig. Alle pengene. Nej! What the fuck? Hvad sker der for, at du ramte mig først? Kom så. Jeg brugte R i stedet
Nå, hvad fanden gør jeg? Det er sådan en quick jab. Sygt. Åh oh, nej. Åh! Oh. Oh, ja! Yeah. Bitch! Så er journal, du er endelig Marcus. Det var faktisk en god idé. Det er meget sjovt. Åh oh, nej! Hvad? Åh! Oh. Smækket! Hvor er det sin bil? Er du bange, Jannik? Tager du ikke ind mig? Hvad siger du? Ah, så kom! Ind mig, bror! Åh, oh, bang, bang! Fuck! Fuck! Nej, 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 ja! Bitch! Nej! Er du done? You done, fool! You done! Rip! Så kom da! Så kom nu! Så kom nu! Nej! Oh, just walking, having a little walk here, you know. Having a little fun. Oh! Hvad fuck var det? Hvad fuck var det? Jeg har ingen anelse om, hvad min karakter laver. Nej! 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 Okay, det er det sygeste stunt, så. Det her, det så må så være det sygeste stunt. Hvis jeg lander uden at dø, så er det fucking legit, dude. What the fuck? Åh, oh, nej.